Hvad så YouTube? Husk at like og subscribe. Ja. Okay, nu skal I se, hvordan jeg klatrer op af sådan nogle her små træer. Nej, det skal vi ikke. Vi skal se høns. Er du med, Albert? Nej. Ej, du skal nok ikke åbne, når de står der. Den her er meget sød. Så kan du rare. Ja, du gå ind, jeg skal filme. 5 sekunder. Jeg blev jumped. Vent 2 sekunder, bliver der. Men lad os se. Nej, du bliver faktisk jumped. Okay, nu bliver det også lige af en privat årsag. Du jumper mig. Nej. Okay. Delikatesse. Jamen, du begynder at lukke at hakke mig. Oj. Ser godt. Jeg kunne... Albert? Albert, må du ikke spørge om en ting? Hvad? Tror du først bliver bange, hvis man prøver at tage den sådan her? Ja. Ja. Jeg prøver at tage en sådan her. Ej, det var sygt. Get a little bit. Ej, det var sygt. Get a little bit. Jeg kan se det. You're going to Nej. Det skulle ligesom at få folk i et thailandsk fængsel, det her. Ej, men mamma, breathe. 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 De jumper mig lige før. Det er derfor, de om lidt bliver KFC. De er for aggressive. Se den her måde, jeg spiser aggressiv på. Breathe. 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 Synes du? Breathe.